Og i dag så skal vi så lave verdens, eller Danmarks, eller hvad fanden jeg skal kalde det, en i hvert fald mega god saft. Ja, du skal i hvert fald bruge glas. Okay. Sådan en her. Og sådan en her. Og sådan en her. Det første du gør, du tager en teske. Tager et glas. Så hælder du sådan cirka 1 i. Okay, så tager du så den her. Og tager sådan cirka en halv i. Og til sidst, men ikke mindst, tager du den her. Og tager en hel i. Drej lidt rundt. Så får du sådan set den her farve. Måske lidt klam, den ser klam ud, men den smager vildt godt. Godt, så tager vi lidt kager. Finder det her i. Ja, det behøver du selvfølgelig ikke, men det sker. Godt. Så får du den her farve. Virkelig god, tror jeg. Og hvis jeg skulle give den stjerner, så ville jeg nok give den 9 ud af 10 stjerner, for jeg synes virkelig den er god. 2 sekunder, så skal jeg være der. Tobias! Godt, nu har jeg så fået en af mine venner, fordi han vidste lidt, at jeg har lavet det, men nu skal han prøve at smage det. Tobias, prøv lige at smage den her. Og så prøv lige at give den en karakter fra 1 til 10. Line, han kunne godt bruge lidt vodka med. Ej, men søs, hvis du blander vodka sammen med saft, luk nu røven, her du beskytter. med herre. Jeg skal lukke. Ja, det var så dagens video med, hvordan du laver en rigtig god saft. Tak for opmærksomheden, og tak fordi I gad vente på min ven kom ned.